Claus, gider du hjælpe mig med at flytte den til en kunststand herovre? Ja, gerne. Go ahead. Så er det her med tasken. Hvad for en taske? Jeg har spillet dum over for dem her. Brevetasken. Brevetasken? Der er ikke nogen penge i. Penge? Skulle da brevene være her? Brevene eller livet? Kender de noget til mordet på det røde postbud? Nej. Hvilken dato var det mordet blev begået? En af dem. Tænk dem nu godt op. Hvad tænkte de, da de hørte om mordet? Ingen skid. Det var mærkeligt. Alle os andre har mordet gjort et så voldsomt indtryk på, at vi aldrig nogensinde ville kunne glemme det. Hvordan vil de forklare, at mordet lader dem så kold? Havde de noget udstående med postbuddet? Bragte han ikke deres breve i rette tid? Vi ved jo, at postbuddet har så meget andet at gøre. Bare nogen, der har skrevet til mig. Og så derfor vil de forhindre andre i at få dem? Nej, det var ikke derfor. Nå, så de tilstår alligevel mordet på det røde postbud. Ja, for helvede. Har du hørt, Bøllen er død? Inger fortalte mig det i går, og det værste er, at det var politiet, der gjorde det. Nu skal du bare høre. Politiet fandt efterfølgende ud af, at han havde slået det ene postbud ned. Og kun havde stjålet det ene brev. Det er for meget. Jeg vimmes. Men jeg tager med til begravelsen. Det er det eneste anstændige at gøre. Tager du også med? Okay, godt. Vi ses i kirken i morgen så. Hej.